Fritids- og foreningsidrætten i Danmark hører under Kulturministeriet, da det hænger sammen med foreningslivet og foreningstankens historiske tradition for at forbinde sig med folkeoplysningen. Desuden ønsker velfærdssamfundet også at se en kulturel udfoldelse som et demokratisk gode i fritidssamfundet. Og sammenhængen mellem frivillig idræt og folkeoplysning i Danmark skyldes den specielle danske gymnastik- og idrætstradition. Ifølge grundloven i 1849, som sikrede folk retten til, at man kunne mødes uden statslig indblanding, og derfor kunne der blive oprettet sådan nogle foreninger. I 1861 der blev de danske skytteforeninger oprettet som en national patriotisk bevægelse for at styrke landets forsvar. Og skytte- og gymnastikforeningerne de koncentrerede sig om skydeøvelse og skydestævner, indtil legemsøvelser blev mere populært. Og legemsøvelser bestod primært i gymnastik og eksercits. Okay. Ja, vi havde så glemt at vise vores billeder, så de kommer lige stille og roligt her. Og nu vil jeg så fortælle lidt om Johann Friedrich Gutsmuth, og han var grundlæggeren af det filantropiske, den filantropiske gymnastik. Vivat Victorius Franciscus Nachtigall. Han førte Gutsmuths tanker om gymnastik og børneopdragelse ud i livet i Danmark. I 1799 oprettede han et gymnastikinstitut. Den længske gymnastik blev udbredt i Danmark i 1980'erne, og det er Per Henrik Ling, som den svenske gymnastikart er opkaldt efter. Den begyndte at udbrede sig i Danmark i 1776 til 1839. Rettelse, den længske gymnastik vandt udbredelse i Danmark i 1880'erne. Ja. Ej, nu ser det som Den længske gymnastik var dominerende i højskolebevægelsen. Det var den bevægelse, at gymnastikken for alvor smeltede sammen med mytologien om folket, som højskolebevægelsen mente fremover skulle bære videre. Forskellen på idrætsvalg på landet og i byerne og mellem borgerskabet og arbejderne i slutningen af 1800-tallet. Den engelske sport og konkurrenceidræt det var mest udbredt i byerne, og engelsk sport var frem til begyndelsen af det 20. århundrede primært knyttet til borgerskabet. Boldklubber de begyndte også at blive meget populære, og efterfølgende begyndte det så at sprede sig til arbejderklassen. Og forskellen mellem begreberne idræt og sport, der er idræt opfattet som egen aktiv medvirken, mens sport er mere alsidigt ved at rumme både fysiske og rekreative aktiviteter samt udfoldelse med et konkurrenceelement. Så har vi noget om DGI, som er Danske Gymnastik- og Idrætsforeninger. Og under DGI, der hørte idræt, og der var gymnastik- og idrætslivet forbundet med den folkelige oplysning. Og så har vi DIF, som er Danmarks Idrætsforbund, og DIF de valgte ikke at opretholde den her skelen, man havde mellem sport, idræt og gymnastik. Og nationalpatrioterne ønskede ikke at udtale fremmede ord, og det var blandt andet en af grundene til, at DIF valgte at bruge ordet idræt i stedet for det engelske ord sport. Og på grund af det, der begyndte sport og idræt enten at blive opfattet som synonymer for hinanden, eller også var det, at idræt blev forstået som et samlebegreb for både sport og gymnastik. Et landsstævne er et tilbagevendende idrætsstævne afholdt af Danske Gymnastik- og Idrætsforeninger og den Danske Skytteforening hvert 4. år. Det første blev afholdt 1862 og var kun for skytter. Landsstævnet er i dag folkefest for det idrætslige foreningsliv, og aktiviteterne omfatter nu blandt andet gymnastik, fodbold og håndbold.